på naturlige næringsstoffer. Ny Palmolive Creme Dusch. Det er altså for dårligt med de forsikringer. Ja, jeg forstår ikke. Pind af, hvad de skriver. Jeg har jo aldrig haft problemer med dem. Ikke ved det her fyr, men det kan i hvert fald altid skal. Man får sgu aldrig sine penge, når det endelig er. De tager jo overpriser for deres bilforsikringer. Men mig har de altid været flink overfor. Ja, vi lytter til både ris og ros. I disse dage spørger vi faktisk 300.000 af vores kunder, hvad de synes om os. For vi har besluttet at blive 90'ernes bedste forsikringsselskab. Superbrusen slår til med endnu en superpris. 3 glas champignon i skiver for kun 10 kroner. Superbrusen, frisk med det hele, også med prisen. Fra Eglos Pizzeria, lasagne verdi, helt fik så færdig, oh la la la. Med pasta, pasta og kødsovs, lasagne verdi, fra Eglos Pizzeria. Eglo, så ved du det smager. Tisseblære fra Bonbon. Mine damer og herrer, Træstjernet præsenterer direkte fra charcuteriet. Ja, vi har succes. Vi pynter og luner på hver en kold buffet. Det daglige brød må have Træstjernet på, for vi får os i flere variationer.